Vi skal til at prøve de tre spil fra Jesper Hus, der hedder Jesper Hus familiespil. Så prøv at komme med. Og spille de tre spil, og så vil vi finde ud af, hvad der er det sjoveste. Så, nu prøver vi. Hvad glæder du dig til? Kirkebøger. Vi har fået det her spil med, da vi bookede vores hytte her nu, så vi har lige fået det. Kan du prøve at løfte låget op? Der er tre spil i. Bare hiv. Der er et bedste vennespil, et trælstårn og Dino. Perfekt. Se, så det her, det er vist... Prøv at passe på fingrene. Trælstårn er sådan lige, hvor man kan tage dem ud af det. Det er ligesom klods med jord. Ja, så skal man... Og så er der vennespil her. Vende. Og der er ligesom et Uno-spil, tror jeg, her. Skal vi... Jeg elsker vennespil. Skal vi prøve det der først? Ja. Prøv det der først. Nu har vi trælstårnet her. Og der står... Er I klar til at høre? Ja. Man skal da sidde stille til bordet. Du skal ikke rykke til bordet, skat. Læg klodserne 3 og 3, det har vi gjort. Husk at lægge et nyt lag. Placer den øverste gule. Det gør vi også. Den yngste deltager starter. Det er dig. Spillerne tager efter tur en klods og lægger den ovenpå. Der skal stadig lægges 3 klodser. Den spiller, der vælter tårnet, så det gule T rammer jorden, taber spillet. Men vinder titlen som træls. Hvis en del af tårnet vælter, men det gule T stadig på tårnet der sidder, så fortsætter spillet. Så det er altså først, når T'et det falder ned, at der er en, der er tabt, og så bliver man træls. Så man skal prøve at skubbe til dem her. Og så bliver han... Så det er Haley, der starter, og så er det Zoe, der kommer bagefter. Hvorfor er det der står den yngste skal starte. Jeg ved ikke, der står der bare. Så lægger du den ovenpå. Ja. Omvendt. Omvendt. Nej. Og så er det Zoe's tur. Jeg vil ikke Og så skal man... I rykker til bordet. Nu skal I sidde helt stille, så I ikke rykker til bordet. Så nu skal I lade være med at røre ved bordet. Er I klar? Ja. Er det mig? Jeg tager den der. Det er mega sådan, kan Så er det Haleys tur igen. Hvad har Der var det lige ved at vælte. At du må ikke skubbe det tilbage igen. Nu står det sådan der. Prøv at skubbe nu, mor. Du kan kun tage dem, der sidder løse. Mor er mange. Men pas på, så er det ikke din tur lige nu. Så nu skal den ligge, nu skal den anden ligge den anden. Nu skal I passe på. Den anden vej. Den skal ligge den anden vej. Og så er det Zoe's tur. Ikke skub til på meget. Flot, Zoe. Ja, så lægger du den ovenpå. Ja, Haley, du rykker til bordet. Ikke rør bordet. Så er det Haley's tur. Så er det Zoe's tur. Den var løs, den der. Du kan tage den der. Mor, det ligner. Og det der, far. Det skal lige en morsten. Mm. Så er det Haleys tur. Hvem er dig? Nå ja, undskyld. Rigtigt, det er mig. Det havde jeg lige glemt. Jeg glemte lige mig selv. Hej. Så er det Haleys tur. Mor, det er meget løs. Duncan! Hov, den skal vende den anden vej. Og jeg vil godt. Nu er det din tur. Nu er det lige. Du skubber til bordet. Okay. Hvordan sidder det fast, mor? Det sidder ikke fast. Det ligger bare oven på hinanden. Nej, Så røg to ud. Putter lige den her ind igen, hvis jeg kan. Sådan.
Så er det Hades tur. Så tager du den, jeg lige havde væltet. Du ved, jeg den Alice. Ja, det gjorde du. Og så er det Zoes tur. Det gør ikke noget. Det gør ikke noget, de vælter. Det er det, det går ud på. Du må ikke tage den øverste, men du må tage den nedenunder, og du må godt tage den der. Nemmer du hvem der? Flam. Kan vi lige have den til at lægge ordentligt her? Så er det min tur. Ej, det tør jeg ikke. Ej, jeg tror, den vælter lige om lidt. Jeg tror, det er mig, der kommer til at tabe, piger, måske. Skal vi lige få den ned, uden at vente over noget. Så tabte jeg. Øv! Ej, prøv at se. Det er så sjovt ud, den der. Skal vi prøve en af de andre spil? Så jeg vandt så med titlen som træls. Hvad skal vi spille nu? Pick-up-in. Nu skal vi spille Dino. Og der skal vi se her. Der er forskellige kort her. Der er spring over, skift retning, træk kort, send stafetten videre, skift farve, en rød pirat eller en blå pirat, eller ægget. Så det er det, der man kan nogle forskellige ting. Så det er vist et Uno-spil. Ja, det er det. Se, så der er også 2 plus og skift. Jeg skal læse videre. Jamen, det skal jeg lige læse, fordi den er ny. Men den, der kender vi godt, den er skift retning. Den, der kender vi godt. Men... Nu kan vi se, om vi kan... Nej, den kender vi ikke. Vi kender... Se, den er det 4 plus. Den kender vi også godt. Træk kort. Den kender vi godt. Og den, der kender vi ikke. Skal vi lige se, hvad den står der. Der står, hvis man lægger en af disse kort ned, må man samtidig lægge op til 3 røde eller 3 blå kort. Okay, så man må faktisk lægge 3 kort mere, når man lægger den der. En lord. Spring over. Når man lægger dette kort, så bliver den næste sprunget over. Og 2 plus... hvad betyder ægget så? Hvor er ægget henne? Der er også den der. Det er skift farve. Så står der, ægget er svært at finde, men Dino er rigtig glad for det. Ligger man ægget, må man samtidig lægge alle ens grønne kort med Dino ovenpå. Det kort, man lægger øverst, er det, der gælder. Mønten med dette kort kan man bestikke Dr. Træls ved at sende en straf videre til den næste i rækken. Wow-reglen. Når man lægger sit næst sidste kort, skal man sige wow. Så man skal ikke sige Uno, man skal sige wow. Hvis I ønsker en ekstra udfordring, kan I spille med reglen om, man kun vinder, hvis det sidste kort er grønt. Det tror jeg ikke, vi gør. Nu prøver vi, og jeg tror, jeg skal læse det lidt imens. Så nu sætter jeg hen. Nå, vi skal have... Jeg tænker, vi skal have ligesom lidt tøj, når vi gør normalt. Så vi får 7 kort hver. Sæt jer ned. Så vi får 7 kort. Nå, I har fået 2 kort. 4. 6. Og... Vi spiller med åbne kort, så I vender dem om og lægger dem ned, så I kan se jeres kort. En rød. Jeg har fået den. Den er gej. Jeg har fået 2 4 plusser, de er gode. 2 røde, en blå. Ja. Hvad er det? Jeg fik en etter. Jeg fik en etter. Jeg fik 2 etter. Åh, du har fået sådan en mønt der. Nu skal du så lægge dem helt derhen, så de ikke ligger dem oven i hinanden. Dino. Så læg dem ovenover her. Læg dem ovenover her, så de ikke bliver blandet sammen med Zoe. Rita. Zoe, læg dem ovenover. Dino, Coco. Han er gæt.
Læg dem ovenover, så hvis de ikke bliver blandet sammen med Haleys. Nej, Haley. Du skal blive derovre. Og så er jeg her. Du har lige lagt et grønt kort. Hey. Og så er det min tør. Jeg har også et grønt kort. Har du nogle grønt kort? Har du flere? Hvad taler der på din? Har du flere syver? Okay, så kan du lægge den grønne nederst og den gule øverst. Så skifter du farve. Har du nogle gule, Haley? Eller så under syver? Gule eller syver? Jeg har gule. Okay, så må du godt lægge den. Du har ikke nogen gule. Mm-mm. Du kan ikke lægge. Men nu kommer jeg til at være rigtig streng over for dig. Nej, du skal tage 4 kort op, og jeg skifter til grøn. Du skal tage 4 kort. Tager du 4 kort? Nu er hende her. Og så tager dem hen til dig selv og læg dem der. 1. 2. 3. 4. Så læg dem, så du kan se dem. Zoe, hvad sagde jeg? Hvad farve skiftede jeg til? Grøn. Okay, så tager du en grøn. Hvad sker der? Du har da en grøn en. Hvad sker der? Ikke noget. Du får bare flere. Nej, du har en grøn. Hvor er din grønne henne? Ja. Okay, så skal du lægge den. Og hvad står der på den? Put. Så skal jeg tage 2, og på den ene har jeg ikke. Så skal jeg tage 2 kort op. 1. 2. Haley, har du nogen grønne? Ja, den her. Har du flere nier? Nej, 6'er. Undskyld, har du flere 6'er? 6'er. Nej. Så, jo. Nej. Er det det samme? Nej, den ene er 9, og den anden er 6'er. Så lægger du bare kortet hen. Ja. Og så er det Zoe's tur. Zoe, har du nogen grønne? Nej. Nej, nu skal vi lige se her, om du kan bruge... Hvad var det, den der? Du kan lægge mønten, fordi så springer du... en straf videre til den næste række. Nå, nej, det skal du ikke, fordi så sender du en straf. Det er en dum idé. Nej, så skal du tage et kort op, for du kan ikke noget. Så tager du et kort op. Haley, læg dem ned. Nu fik du en til dem. Hold dem nu derhen for dig selv. Så er det min tur. Jeg har en grøn, ikke også? Jeg har både en 6 og har en grøn. Jeg lægger den der. Men man skal kunne se alle dine kort. For ellers så kan du ikke se, hvad tal det er. Det er vigtigt at vide, hvad tal det er. Det er det, der er. Har du nogen nier? Prøv at kigge, om du har en nier. Altså, nier vender op og nedad. Ja. Ja, så lægger du den hen. Og jeg har... Har du nogen blå? Ja. Okay, den der. Så må du vist lægge en blå pirat. Må man samle lægge op til 3 røde eller blå. Du må faktisk godt, hvis du lægger den der, så kan du lægge den, du kan vinde faktisk. Hvis, prøv at lægge den der. Kan du vinde? Ja. Så lægger du det blå. Og hvad skal du så sige nu? Uno! Det er rigtigt, Uno, men når det var Dino, hvad siger Dinoen? Og så må du lægge toren, for det var, for det var en toren. Flot. Så er det min tur. Jeg har en rød. Jeg har du nogen røde? Du skal ikke spørge mig, om jeg har røde. Nu skal du lige se her. Prøv at se her. Gud, havde du også dem? Ja. Nå, så er du ikke på noget. Bare lige kortene videre der. Så tag 2 etter. Tag 2 etter. Tror du har 2 af mange af dem. Jeg har 2 af mange af dem. Ja, så lægger du dem bare der. Og jeg har ikke. Jeg tror bare, du kan lægge den der kort der. Og så siger du, wow, igen. Nej, kun det ene. Nå, nej, du må faktisk godt lægge de begge to, de enes. Wow! Godt, så har du vundet. Men så ved jeg ikke, hvad farve jeg må. Jeg må vel stadig lægge rød på, fordi den var rød nedenunder. Så gør jeg. Jeg skifter de rækkefølge, men fordi vi kun er 2, så er det min tur igen. Så gør jeg sådan der. Så kan du, har du, du har 2 træer. Læg de 2 træer. 3. Nej, så er det fordi... Nej. Og jeg er god, kan jeg en optik. Jeg har ikke... Nu er jeg streng igen. Nu skal du tage 4 kort op igen. Blå.
1. Nej, jeg tænder. 1, 2. Nej, 2. Prøv at lægge dem, så du kan se dem. 3. Ja, så er det min tør. Nej! Jeg lægger den blå, så skal jeg sige, wow! Ja, kan vi. Så er det, har du nogle blå? Ja, har en blå, ja. Så lægger du den op. Ja. Og så lægger du også den der, fordi så skal jeg tage 4 kort op. Okay, så skal jeg tage 4 kort op. 1, 2, 3, 4. Har du nogle røde? Så lægger du den. Og det har jeg også. Jeg har en 9'er. Har du nogen? Nej. Så du kan gøre det. Du kan lægge den der 4 plusser. Og så skal jeg trække 4. Så skal du sige en grøn det, eller kun. Det er nok i jeg, det kan 1, 2, grøn. 3, grøn. 4. Så lægger du grøn. Det er nok i jeg, det kan. Hvad skulle du sige nu? Ej, så vinder du. Ej, jeg tabte stort. Det er så andet spil ud af 2 spil, jeg taber. Så er det tredje og sidste spil. Hvad skal vi spille nu? Vennespil. Okay, Zoe, du trækker 2 kort. Og vender dem ned, så vi alle kan se dem. Nej, de skal blive liggende derhen. Rita og... Havfru. Er det en havfru? Okay, med lilla kjole. Så vender du dem om det samme sted. Det er ikke lilla. Er det ikke lilla? Det ligner det bare herfra. Jo, det er ikke lilla. Jeg mener, det er ikke en kjole. Nej, okay. Vend dem om igen. Jeg kan ikke godt. Okay. Nej, men det må du. Det gælder. Så er det min tur. Nu vender jeg den der. Sak. Okay, hvor stor er sandsynligheden lige for det, var? Jeg sagde, jeg vinder det her spil. Så er det min tur igen. Rita med en bananskrald, det var da ikke det, du havde, vel? Så jeg ikke kun havde en bananskrald. Og sik. Okay. Du vandt du 2 æber. Så er det din tør. Blæksprutten. Og romkugle. Ja. Lige nu har jeg i princippet vundet, fordi jeg har fået 4 stik, tror jeg. Så er jeg fri. Men nu ved jeg ikke mere. Jeg gad ikke mere. Jeg kunne ikke holde tålmodighed altså, til mere. Men så har jeg altså tabt. Det må jeg godt sige. Men tak for spillet, Jesper Hus. Det var mega sjovt spil. 3-1. Det er helt klart, at befales. Men nu skal vi lige gøre klar til, vi skal til Hugos Godnat Show. Pia, hvad for et af de her spil var det sjoveste? Du kan bare sige vennespillet. Hvad siger du, Zoe? Jeg kunne godt lide jeg kunne nok godt lide Trælstårnet, tror jeg. Ja, hvorfor vælger du ikke, du selv har tabt? Det tror jeg. Det var nok min ene. Men tak fordi I så med på, at vi spiller spil. Giv os lige et ordentligt like. Abonner os lige på kanalen. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Peace out.